Når man kan se nisserne springe omkring ved Klarborg Nissehuset, ja, så ved vi, at julen er godt på vej. Og nisserne er altid friske på leg. Ja, faktisk så synes nisserne, at det er rigtig sjovt enten at gemme sig eller lege fangeløg med børn og barnlige sjæle. Imens er nissemor og nissepigerne i fuld gang med at lave æbleskiver med masser af syltetøj og søde sager til. Og har man brug for et lille hvil, kan man smage dem i nissehuset. Tag dine nærmeste i hånden og tag en pause med masser af stemning og hygge hver søndag i advent i et Ly Klarborgs eventyrlige nissehus.